Ja, nu er jeg her igen. Okay, jeg spurgte om du vidste, hvad det drejede sig Ja, om. det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Okay, jamen skulle vi mødes? Ja, det synes jeg. Jeg er i København is. Men du er meget spontan. Ja, Du er med på, hvad der skal ske, når vi mødes. ja, Hvad er det, der skal ske? ja, vi boller. Okay. Er det mig, der boller dig, eller dig, der boller mig? Jeg boller dig. Okay. Du er ikke for hård, vel? Nej, det er jeg ikke. Hvor lang er din tissemand? 17 centimeter. Du har ikke HIV? Nej, Det har jeg. det har du. Jeg har HIV. Jeg er HIV plus. Ja, okay. Altså, jeg er på sidste udkald. Ja, ved du hvad? Ej, det er altså ikke så meget for, du. Men der sker ikke noget. Nej, det ved jeg godt. Du kan ikke dømme mig, fordi jeg er HIV. Ej, okay, så lad os prøve. Okay, jeg ringer lige om lidt. Ja, du har jo ikke mit nummer. Jo. Har du det? Ja, det står lige Nå, her. okay. Okay, Så jeg ringer. det er fint, du. Hej. Hej. Så kommer dit svin.